Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen til en vlog sammen med Gengs. Hej. Vi skal ind til København. Jeg har det lort til, fordi at jeg lige sidder og filmet Five Nights at Freddy ved hende der, og sidder lige der. Og Katrine. Og det er bare, det er bare det klamste spil, det er. Det er ikke fordi, det er sådan noget voldsomt uhyggeligt, men det er bare... Ej, der er bare alle de der faktorer, det er bare stress, ikke? Nu kan vi ud en skov. Simpelthen, det kører simpelthen ud en skov. Jo, man holder mig nu. Og vi skal faktisk ind til København og være med til noget... spørge Kasper, han lavede sådan en dokumentar om hans liv. Så der skal vi ind og hygge lidt sammen med ham. Det bliver mega gunker. Det er rimelig fucked. Så det... Det glæder Benny så rigtig meget til. Jeg brækker mig. Her kommer seriøst til Lukas Nielsen. Yes. Det er dejligt at se dig. Der sidder bare... Nu kom Kasper der. Altså. I sin mega lækre burgerskjorte. Look at that. Oh yes. Her har vi lampebrud. Så var der bare blind for at lege der, så lige flækker. Så kan vi godt opgive den vlog, det her. Jamen jeg tror det skulle være sådan noget vlog, det er jo bare et livestream. Det er en livestream. Og I kan se her, Kasper har faktisk sørget for, at vi har... altså der er åbenbart ikke lige pomfritter, så det bliver ostet rejse den for close enough, ikke? Der er også noget andet, der er også bacon. Ja, bacon chips her, det er mega flækker. Og så lige til at regne ud, at du ved... Så hvis man lige skal toppe den af, så er det lige en god hvis nu joken lige, altså ja. Hvis joken nu lige er... Lidt for svært at regne ud, så kan man nu lige regne den ud, joken. Ser du det der? Altså det... Hold da kæft, nu kan man bare lys på, altså. Jeg tror, jeg bliver brugt med, altså. Nogle af os, de har en foldudskærm, ikke med den der, ikke? That's the murder of foldudskærm, altså. En hel minibær, bare der bare sidder og smækker med siden. Ja. Så må det gerne være, Kasper, det er bare... Det. Hold da kæft, der er zoomet helt lidt her. Der skal ikke zoome igen, vel? Okay, vi har lige fået programmet ude på livestreamen, og det skal nok blive spændende, altså. Det skal det. Det er, vi har taget godt ud af comfort zone, så det er jo... Det er ikke godt. Det hedder rigtigt, altså. Det er... Men Kasper, skal du stå der, eller hvad? Og spille? Ja, jeg tænkte, at jeg starter stille og roligt ud. Ja, ja. Og så styrer vi bare showet. Streamen. Men det er fint nok, at han bare siger, at vi tager en spørgsmål. Og crowden går amok. Nå, okay. Det står nemlig lige med det der rundown. Jeg er faktisk rimelig glad for, at vi tog med det. Det er faktisk ret spændende oplevelse. Jeg synes, det at vi prøver det hele igennem her. Der er også nogen, der sagde noget der, mand. Det er kæft, mand. Det er spændende. Kasper skal have monster, og han trænger til det. Kan I se på, om han trænger? Det er fedt, sådan. Der er gang inden. Ja, så... Du skal have den her på, den klæder dig. Jo, tak. Jeg tænker, kan du så holde håret tilbage? Ja. Hold håret tilbage, fordi Kasper holder resten af håret, ikke? Altså. Sådan der. Og så skal du have den her bandet der. Det. Hvordan skal sådan en øre? Jeg tror måske, du skal binde den op først. Skal den være sådan her, eller hvad? Ja. Jeg kan ikke. Så herover, hvor de tager en hyggespiller. Er du nervøs, Kasper? Jeg taber det her skumper. Uaaah, man kan bare ikke rinde det, hvad? Gør man det? Ja. Altså, hvis man tager en for hård spiller, så bliver man bare ind i klumperne, ikke? Altså. Jeg kan fucking ondt i maven. Ja, god ønske. Er det to mål for bunden? Ja. Det er en idiot, der står bag. Jeg skulle få et vigtigt opkald her. Et stort opkald faktisk. Ja, det er jo. Er det Gungaren? Ja, det må jeg sige. Ja, det er godt, der kunne ringe. Det er et stort opkald. Kæmpe bys.
er sgu lidt døsende. Hvorfor ligner mit hår altid bare lort, altså? Det er bare skrald, altså. Forstår det, ikke? Forstår ikke lige. Godt så, kan det. Okay, så er vi færdig med stream. Hvordan synes du, den gik selv? Jeg synes, det gik rigtig godt. Og jeg fik samlet hvor mange penge ind? Hvad hedder det? I løbet af stream, der blev det 9.000, tror jeg. Okay. Ja. Det kan vi jo takke jer for. Yes. Fordi I var så dygtige. Tak. I spiste op. Hvad, kunne I godt lide den der pizza der? Jo, jeg synes, den var rigtig god. Der er forresten link i description til, til livestreamen. Ja, så. Hvis I ikke fik den set. Ja. Fine taber. Nej, de ikke taber bare fordi... De kan se. Nej, men det ser de jo nu. Okay. Ja. Så hvis I ikke vil være tabere, så går I ind og ser det. Kasper, det er stort. Nej, nej, nej. Ja, nej, nej. Så sveder. Nå, det var så den stream, og nu går mig og ikke lidt rundt. Vi skal finde noget grej til vores julekalender. En døgnnæs og sådan noget der. Det skal vi faktisk lave, når vi kommer hjem i dag. Ja. Og nu er det aften. Så husk nu, der er linket i description, ikke? Og Kasper, han er sgu for længe, ikke? Altså, jeg synes bare, at når han kommer til tæt på nogle gange. Jeg synes også, det er, altså... Jeg kunne godt have undværet, at han spurgte om de der bøsse ting der. Jeg synes ikke, det var særligt sødt af ham. Jeg ved ikke, hvorfor alle bare tror, vi er bøsser, altså. Og jeg har bare brugt mega mange penge på at komme ind. Så meget, hvorfor alle tror, vi er bøsser, altså. Det ved jeg sgu ikke, altså. Ej, det var skal ikke. Vi runder ned den blok, hvis I gjorde. Så husker gumpen, ikke? Ja, vi ses. Vi ses. Meget snart.